Jo, så er jeg tilbage med endnu en træningsvideo. Som man kan se, så er det week 1 i måned nummer 2. Så, og det er dag 1, det er mandag. Jeg træner bryst og ryg i dag igen. Og vi går tilbage til starten igen. Så jeg har høje gentagelser og få sæt, eller relativt få sæt. Og forskellen med den her uge forhold til, eller for den her måned forhold til sidste måned, det er, at jeg er inde i fase 2. Det der er specielt ved min anden fase i mit træningsprogram, det er, at mine microcycles, de er lidt anderledes. Der kommer nogle, der er kommet det der hedder drop set ind i mine microcycles. Hvad det har i betydning, det er, at på det sidste sæt, jeg tager i hver evig eneste øvelse, der smider jeg vægtskiven, altså går jeg ned i vægt, efter mit sæt er færdigt, og så tager jeg lige så mange jeg kan igen. Om det er sådan 6 til 12 eller hvad fanden det nu er, det er egentlig lidt ligegyldigt. Bare så mange jeg kan ind i min krop, som man ikke kan mere. Et dropset bliver vist i den video her, jeg har lagt op lige bagefter med min træning. Så tag og nyd det. Og så ses vi ved næste træningsvideo. Hygge jer.